Vi vil gerne tage hovedet af torpedoen, og så få det løftet væk med en hæveballon. Der var jo idé henne så 4 gange om ugen, konstant. Nogle gange flere gange om dagen. Skuften den stod sådan lige 2 centimeter åben. Og så tænker jeg, det var da mærkeligt. Så jeg lægger mig ind under bordet og lyser op under bordet, så kan man se, der sad en håndgranat. Så får jeg rykket til sådan et stykke metal, som så gør, at den bliver så frigivet, og det går så stærkt. Der går et splitsekund. Så forsvinder den bare lige foran ansigtsbånden. Pansermine, Holzmine, tysk fra 2. verdenskrig. Når den bliver trykket ned, så bliver den her split trykket ud, og så vil slagbolden gå ned og starte sprængningen. Så melder han: jeg tror, vi holder om på en idé. Jeg tror, vi holder om på Vejsøbombe. Og hvor man bare tænker, for fanden mand, altså, vi kunne lige så godt være kørt på. Og så kom folk jo hurtigt og sagde, hold da op, hvad sker der her? Og så fortalte jeg bare, at jeg kan ikke mærke den ben. Og der vil jeg da sige, hvis jeg havde ligget i den forkerte retning der, så havde jeg ikke siddet her i dag. Det havde jeg ikke. Så havde jeg fået 1 på skallen.